TV Vestsjælland. Lokal TV med indhold. www.tvvestjylland.dk. TV for alle. TV Vestsjælland. Vi laver TV, fordi vi synes, det er sjovt. Lotte Riisholt bruger de bedste kunstnere, der overhovedet findes, til at lave musik til hendes CD'er. Hun har lige lavet en ny CD, og jeg var med ved præsentationen. En af de sange, som også er med på skiven der, det er en sang, som egentlig Claus har bestemt. Og han sad en dag, og så siger han til mig, at du skal lave det her nummer. Og det er et gammelt Stevie Wonder-nummer, og jeg tænker, okay, tænker jeg så, kan jeg det? Men jeg prøvede det, og jeg kastede mig over det, og jeg synes faktisk, at det er blevet rigtig godt. Og det hedder There is a place in the sun. Sad. I want you to always remember. Yeah.